Det var dagens byrådsmøde. Ja. Kan du lige fortælle mig, trække mig lige igennem de vigtigste punkter, som egentlig du tænker politisk, der var noget på kød på den her? Ja, altså jeg kan jo roligt sige, at det allervigtigste punkt, det var jo selvfølgelig at få førstebehandlingen af budgettet igennem. Og det endte jo, som det også gjorde økonomiudvalget med, at det er Socialdemokratiet, der stemmer for, mens resten af byrådet, de undlader at stemme. Dermed har vi det, der hedder et førstebehandlingsbudget, som også jo er en del af det, den høringsproces, der er op til forhandlingerne. Og dermed så er vi jo reelt i en normal proces igen, fordi nu er det jo forhandlingerne mellem partierne, der kommer til at afgøre, hvem laver en aftale, og hvordan kommer budgettet for 2025 til at se ud. Så nu er vi tilbage på normalt sporet. Det er jo varm kartoffel, det budget her. Det har jeg været op i medierne, man kan sige, at vi skal endnu en gang finde rigtig, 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 rigtig mange millioner. Christian, fingeren op i vejret, mærk vinden. Hvornår får det her en stopper? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Nu er jeg jo sammen med mine borgmesterkolleger en gang imellem. Og når man er sammen med dem, så kan man godt mærke sådan en, jeg vil ikke kalde det en afmagt, men lidt derhen af alligevel ikke, fordi efterhånden så bliver det mere og mere administration og mindre og mindre politik, fordi rammerne for Christiansborg er så stramme, som de er. Og så har vi jo godt nok fået det, man kalder en fantastisk kommuneaftale i år, hvor der var udløjet flere penge til kommunerne end længe set. Men det kommer oven på nogle meget, meget smalle år, og det er jo det, der bliver italesat ned i byrådssalen. Og dermed så kompenserer det jo ikke for alt det, vi har sparet tidligere. Når vi så samtidig i Fredericia er gået op og går over det, der hedder servicerammen, så har vi altså bare to udfordringer, der skal løses. Så det bliver stramt, og vi skal kigge ind i besparelser. Det tør jeg simpelthen ikke at svare på, hvornår det stopper. Nogle af de steder, hvor det her kommer til at gå rigtig ondt, det er rent faktisk steder, hvor der også er socialt varme hænder, hvis budgettet bliver vedtaget i sin fulde længde. Er der ingen workaround? Er der ikke nogen mulighed for at undgå, at vi skal tage sådan nogle sværslag? Altså man kan sige, at førstebehandlingsbudgettet, som jo er en af direktionens forslag, det svarer egentlig til sådan lidt billedligt talt, at man bare forlænger det gældende budget med lidt ekstra brædder, fordi så holder det jo indtil vi er færdige med budgetforhandlinger, og så er det, vi kan komme til at falde tilbage til, hvis det ikke lykkes at lande en aftale. Men altså jeg håber da, at det kan lykkes at undgå så mange besparelser på varme hænder som muligt, men det må forhandlingerne jo vise, hvordan vi kommer hen til. Altså, fordi altså det er også svært at finde på andre områder at spare på, end der, hvor der er mange ansatte. Det giver jo sig selv, ikke? Det er jo der, den store lønudgift er, og den store omkostning er. Altså, ja. Altså, vi skal jo drifte, ikke? Så det er jo driftsudgifterne, vi skal skåre ned på. Og så en anden ting, den sidste ting, jeg lige vil slå ned på for mødet, det var, at Trekantbrand er jo lagt op til at skal i hvert fald spare 1 million kroner. Hvordan endte det punkt? Jamen det punkt, det gik jo meget hurtigt. Vi vedtager jo sådan set bare Trekantbrands budget. Det er jo Trekantbrand og Trekantbrands bestyrelse, som jo beslutter budgettet, og så er det jo egentlig mere end, det er jo ikke en orienteringssag, for vi skal formelt beslutte det, men det er jo besluttet i bestyrelsen i Trekantbrand, så derfor så forholder vi os sjældent så meget til det. Altså vores del af Trekantbrand udgør lige godt 20%, så mere er det ikke. Kan vi spare på det her? Er det ikke for farligt? Ja, men det er ikke sådan, at man skal forstå besparelserne. Altså, hvor vi opretholder vores serviceniveau og vores redningsberedskab. Talhelt kan man jo sige, at raffinaderiet, de har jo deres eget beredskab derude, og var jo godt i gang med at bekæmpe branden selv. Og så har vi jo et effektivt beredskab, og det vil vi blive ved med at have. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men der er to store brande på raffineriet inden for ganske overskuelig tid. Er du ikke bekymret som borgmester over de risikovirksomheder, hvis vi ikke har biler og mandskab, for guds skyld mandskab nok til i græsset til at kunne køre ud? Nej, fordi det vil vi også fortsat have. Også med den besparelse her. Altså, og nej, jeg er sådan set ikke så bekymret for risikovirksomhederne, fordi de har jo det beredskab, der skal til også på virksomheden til for eksempel at slukke en brand. Altså det er faktisk langt farligere, hvis der går brand et eller andet sted, der ikke er en risikovirksomhed, fordi der har de jo ikke de brandbekæmpelsesmidler. Og så synes jeg jo, at altså, vores del af Trekantbrand har nogle meget, meget fine responstider, så vi skal i hvert fald ikke bekymre os.